det er min nye kanal, som hedder Hardscope. Og i dag, eller i aften, der vil jeg så lave den første video sammen med Marco. Ja, så vi vil lige starte med at have et lille Payday game. Det kommer vi nok til her de første par videoer, hvor vi laver et par Payday videoer og måske også lidt Minecraft og så videre. Så ja, lad os bare komme i gang. Hvad skal vi spille? Du ved ikke, skal vi tage den der Diamond Taste, eller sådan noget? Hvordan går man ind i og downloade det? Altså, gør det, fordi jeg ikke spillet det så meget. Okay, jeg mener det er sådan her, setup game, ja, Hvor skal jeg gå hen, fordi det står ikke på mig. Der står kun download eller andet. Payday, Steam Forum, Play Online. Okay. Hvad skal jeg gå ind i? Jeg sender lige hurtigt en anmodning til at komme ind. Den er helt mørk. Nå, der. Sender du en det kan jeg åbenbart ikke. Det vil ikke glemme mig. Public friends. Godt så. Nu tror jeg kan. Invite friends. Der er den. Godt så. Skal vi lige se om jeg kan finde det. Der er du. Sådan. Så klik her på det. Så. Sådan. Og jeg skal ikke lige tage af, jeg hedder Vestgame, det er fordi det var mit gamle navn. Jeg hedder rigtig Hardscope, det skal I bare lige vide. Okay. Hvem vil du være? Voice chat balloon. Den skal fandme være langt nede. Eller hvad betyder voice chat balloon egentlig? Det betyder bare sådan, når vi snakker, så vi hører hinanden. Den er bare sådan noget. Okay. Lukker lige døren, det er piskoldt. Så. Skal jeg bare starte? Nej, prøv lige vent. Jeg skal lige vælge en dollars. Der skulle bare dollars, Hughes mask, beef, clones. End of the world side. Halloween beef, clones. Jeg tager bare clone. Okay. Hvordan går vi i gang? Jeg laver lige hurtigt min intro. Godt så. Så er jeg her med Hardscope. Hej. Og det vil også lige siges, at han har lige lavet en ny kanal her. Så I skal lige huske at gå ind og subscribe på ham. Så. Bare ready. Ja. Så. Eller, ja okay, jeg er klar. Ja. Alright. Entry point. Synchronize on my mark. Mark. Check. Sagtens. Remember, stay low, stay dark, avoid guards and gunfire. Here we go. Nå. Shut down. They're blind. We gotta bypass the alarm boxes, right? Ja. Right. Find them and get me hooked up with the gadgets we acquired. Okay, you got the codes to vault? Of course. Find the alarm boxes. Okay, on the move. Stay out of sight, guys. Okay, let's see if my info is correct. Hvordan bukker man sig ind i ned, der er glemt? Er det ikke kontrol? Jo, kontrol. Man skal vi skyde ham der fæk? Sådan der. They've seen us! Whoa, what's just happened? Alright team, you're made. Let's execute plan B. You need to let me disable the remaining alarm boxes. Hook up the prep tablets and I'll hack the system. Hvad hedder det? Hvis der I kan høre noget, så er det fordi det er mine taster. Ja. Og så Det er der musik der. Tablets up and running. It's all yours. Ja, det ved jeg ikke. Jeg tager bare rundt og tager de her kasser her. I see a police helicopter circling the building. Things are about to heat up. I'm on it. Jeg kan godt lide det her musik.
Det lyder rigtig godt. The police radio says they're in the elevator shaft. Floor 22. Police are on the scene. Jeg er i gang med at lave... jeg er i gang med... Fuck, hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Ved jeg ikke. Det gjorde det der. Hold til. Hvad sådan der? Jeg er ned med dig. Hey, don't kill any civilians. Er du ikke? Hvordan? Det gør man på 1 og 2. On the ground. Kom så. And don't get up. Faggot. Kom så. Kom med. Kom her. Kom med så. Kom så. One of the hacking devices hit a breakpoint. It has to be manually rebooted on site. Kom, vi skal ind til de der kasser der. Hvad bruger du allermest? Håndpistol. SWATs are climbing the Ja, western walls. I think det er det eneste, der lurer. free. Bip, bip, bip. Står du bare og skyder på det? Ja. Kom ind for you. Kom ind for you, bitch. All right, get ready for action. There's a police assault coming in about 30 seconds. Vi er det 5 lang tid, at du føler igen. SWAT's in the east wing. I see them climbing on the outside. You're 5.0. One of the hacking devices is jammed. You gotta reboot it. Hey, der er der en faggot der. Ja. Hvorfor slår jeg bil så? Shit. Kom lige, hurtig hjælp. You're coming. Og det er det med jam. Hov, skynd dig, der kommer nogle politimænd. Kom lige meget. Headshot at that bitch. Intens. Ej, motherfuckers. Kom lige ind. Jamen, vi sidder her. Skal ovenpå. Tag. Don't fucking die. And you died on me. Die! Jeg død. Ah, fuck. Ja, det gik sgu godt. Det gik super. Ja, ja, fantastisk. Så vi skal tage en bane, der er knap så svær. Vi kommer tilbage i en anden bane. I'll have you out of the family before the attorney can even file an... Hej, vi er tilbage. Vi er inde i en ny bane. Ja, os. Sammen med Marco igen. Ja. Vi skal sgu lige... Fuck, jeg kan slet ikke stave det. Ready. Alright guys, listen up. Sådan. Good news and bad news. Så skal vi ind og From prøve. our insider. He hid the thermite and the drill in the server room, but he bailed. Det er fordi vi... Just got the key card to get in Det er fordi there. vi Let's stinker get til it det on. her. Ja, for satan. Det gør vi forstå. Nej. Vi er sådan nogle nye, som spiller på normal mode. Nej, hey, prøv lige stop. Nej, vi skal bare gå direkte ind, mand. Jeg er du godt klar? Fuck lige mig. Let's get rich. Fuck der. There's the silent alarm, gentlemen. Bang. Start the countdown. Okay, jeg går ud nu. Farvel. We're on the clock. 1 minute. Find a bag manager, then tie him down or shoot him and you'll get the key card. Remember to take out any cameras that you can find. Scheiße. Do your best to avoid civilian casualties. Where's the damn bank manager? Hands up, motherfucker! Ja, du skulle stoppe der.
Sådan der. Hvor fanden er han? Hvad lader han? Dum eller hvad? Miau. Vi går Kom. også med fredelige mennesker. Tralalalalej. Vi er bare lige ude på en lille tur i dag. Ej, pis. Nu kan jeg ikke komme igennem. Hey, der er ham der mand, skal Hey. fat i. Ja. Okay. Skal jeg ikke bare tage ham? Down on the ground. Ja. Okay, down on the kickoff. Ups. Get the drill and the thermite. Jeg dræbte ham. Don't kill civilians. Use the key Ja, card det to er enter lige the meget. server room. Det er lige meget. Dræber ham bare. Fuck. Det er ikke brug for ham alligevel. Gør det bare. Fuck, dræber du? Jo, det ved jeg ikke. Ja, okay, det må du selv, men jeg er sgu ligeglad. Det er lige meget. Hans pjæves hele tiden. Okay, nu kommer politiet. Now, pick up the drill and the thermite. It's hidden Tror jeg, inside at the den er copy sådan, machine. skal du tage Police den. are on the scene. I got Here the you go. drill and one can of thermite. Ja, så. De der motherfuckers der. Drill at the gates. Nu bliver der kraften på bitch fight. I'm listening to the police scanner. They're mobilizing an assault. Okay, nok Så skal der flæske. det her. Okay. Okay. Den her vej, den her vej. Kom med mig. Herovre. Okay, Kom så din dansende ski. så er det Police assault coming in about 30 seconds. Okay. jeg laver Go to the gate and mount the drill. Au for... Ah! 10 seconds now. Jalla! Bare løb. Der er sgu da nogen hernede. Police are inserting Ja, special units. bare Beware. lige meget. Here they come. Skal jeg gøre det? Smoke bomb! Gonna use the smoke Ja, screen. jeg har den ikke. Det er dig, der har den. Hold lige. Eller... Drill mounted. Snipers, away from the windows. Keep an eye on the drill. It'll surely jam every once in a while. Jo. Og til vibratoren, det er fordi, det har jeg desværre ikke. Mig? Jeg tror, jeg har spillet det 1 eller 2 gange. Footage. I'm activating the network backdoor. Hold on. Ej, fuck this. Fuck, please. Right in the ass. Right in the ass. Kom så. Så nakker vi her tager. Medic bag. Åh, fuck ned. Fuck this shit. Igen. Igen. For Nå, fuck's sake! jeg tror sgu det bliver det. The error must have been on my Nå, end. men vi må se, om vi kan gøre det bedre en anden dag. Det var ikke så godt, det vi havde den her gang, men You won't have to spend too much time in the big